Og her skal vi se fra Holland, Gayle Mahulette. Og hun møder fra Danmark, Mia Blichfeldt. Dommeren er Bert Van Hoenby, Belgien. Og serverdommeren er Jørg Hubertz, Tyskland. Ready to play? Ladies and gentlemen, on my right, Denmark, represented by Mia Blichfeldt. And on my left, Netherlands, represented by Gayle Mahulette. Denmark to serve. Of all, play. One all.
Schoenberg. 2-1.
6-9. Men det er jo det, ikke? Men det er også det, vi går også fester. Hun kan ikke selv på en eller anden måde, ikke? Men prøv at se, det er kun i siderne, ikke? Altså, der er ikke ude i længden, eller hvordan det er? Nej, vi har ikke skudt noget ude i længden endnu. Den der høje, du havde før, det kunne sidde. Det er jo pisse godt slået. Du kører bare lige marken lidt ind i siderne. Men der er stadig mere længde at give af. Du får fat i det her til sidst. Det er nulspil nede bagfra. Meget, meget bedre. Du spiller simpelthen for skarpt i starten. Hun er ikke i nærheden af at komme op og straffe dig derop. Og du er lidt i tvivl dernede, så bare med, om det er helt eller halv vinkel, det er lige meget, men bare drej den lidt, så hun kommer ikke til at dræbe dig derinde. Altså, det er ikke hende, der laver pointene. Så en lille ting, når det er hende, der spiller først til et net, henover hende. Bare giv en tur. De ballen die je bij haar naar achteren speelt, die moeten met snelheid zijn, waardoor zij niet zeg maar, in controle is in het achterveld. En dan ben jij in controle in het achterveld en dan kun je gaan doorslaan. Je moet doorslaan, ook al spring je erin, ga je hem proberen te onderscheppen. Je moet hem met snelheid mee naar beneden nemen, want anders maak je het veld heel groot. Komt ze, ja, precies. Ze wil juist zeg maar, die versnelling vanaf het net hebben. Eigenlijk wil ze het niet. Third over, 9-11. Third team.
14-11. Thank you.
nummer 7. 17-19. Ik weet dat je niks mag doen, maar dit kan echt niet. Goed. Je weet dat wel, zeg maar, dat op het moment dat je investeert, zeg maar, in die snelheid naar achteren voor haar. Ja. Ja, dat je dan met kansen komt, zeg maar, kansen voor jezelf om hard door te slaan, zeg maar, langs de lijn, maar ook cross. Ja. Op het moment dat je zelf wordt onderdrukt, pas wel op met die bal dan weer over haar heen. Ja. Zonder, en zeker op het moment dat je erin en op het moment dat je er in één keer inspringt, hè, dus onderschept, geen clear slaan, dan naar beneden snijden. Ja? Dat is het enige wat je moet doen. Op het moment dat zij, als je ooit een hoge service van haar krijgt, dan wil ik ook dat je die als clear gaat aanvallen. Ja, dat je daar zeg maar in investeert. Dat je continu haar in het achterveld onder druk zet. Ja, verder doe je het gewoon hartstikke goed. Je maakt weinig fouten, je maakt goede keuzes. Gewoon lekker door blijven gaan. Coach it. Oh, we're gonna snack now, is het nu klaar? Jeg synes bare sådan, at lige så snart jeg sådan spiller bolden, får jeg penge, lige så snart jeg spiller tempo, får jeg penge. Lige så snart jeg vil ned og spille fire hjørner med hende, bliver det, synes jeg, min arm bliver sådan passiv. Ja. Og når hun spiller de her tættere med bue på, og du vil noget for tidligt, så er det også, at vi får fejlene. Altså, jeg kan også se, at hvis vi starter tempo ind, men start 80%. De gange, hvor du slår hårdt på den første, så står hun og drejer dig. Jeg går i stå i benene. Ja, men vi kan godt se det. Jamen, jeg kan også se det. Altså, vi skal have galskaben frem, og det er helt fint. Men prøv at se, at næsten hun så kommer over, og du kan se den der, hvor du så får to klæder ind i streg. Men bare fordi hun brækker ryggen, så betyder det ikke, at det næste slag, det er vinderen.
Men det er initiativ. Kan huske, vi gik på banen, så vi skal spille initiativspil. Ikke? Så du må gerne spille tempo. Du må gerne lave ting. Grundlæggende så vil jeg bare gerne sige, hey Mia, vi skal have hurtigt ben, og vi skal have bid i catcheren. Så må du egentlig selv bestemme, om du spiller over hende, eller om du spiller ind i banen og bare køre initiativ hele vejen. Vi skal have hurtigt ben, vi skal have bid i catcheren. Det er de to ting, der er vigtige. Jeg kan godt se, at du er meget mere... Nej, jamen det, det ligger heller ikke til dig lige nu. Six, all.
7-10. Ja, dus je moet niet proberen te veel in te houden, zeg maar. Dus met je clears korte slagen. Je moet er wel gewoon goed door blijven slaan. Om die snelheid dus gewoon goed mee te geven. Ook aan haar. Want dan gaat hij ook lijken op je smash. En dan kun je op een gegeven moment ook een keer naar beneden komen met dezelfde slag. Ja, nu blijf je hem elke keer, zeg maar, tikken naar achteren. En daar moet je wel goed gevoel voor hebben. Als je dat gevoel een beetje kwijt bent, dan wordt het wat lastig. Ja, maar dus je moet wel, zeg maar, die snelheid kunnen proberen te counteren. Op het moment dat het niet kan, dan moet je gewoon echt goed de lucht ingooien. Ja, dus niet dan half, maar gewoon echt goed hoog. Ja, wat is die? Den daar is op. Vi skal du tillade dig selv at have. Også selvom hun får et point i ny og næ. Hun drejer det helt vildt godt, når du åbner tidligt. Når du åbner duellen med tung smash, klart, så er det hende, der står og drejer dig. Hvis det sker, for det skal nok ske igen, så prøv da lige at holde den enkelte herinde. Ja, sådan, for, ja, fordi din løft bliver bare fladere og fladere, når du presser den ned fra. Men når hun bare holder ned almindeligt, så det der første lige løft, du laver ned til hendes forhåndsside, det er simpelthen bare lækkert. Fordi næsten når hun gør, så står du i en aktiv position på den her. Så nu kan du komme ind. Ha' den der lidt aggressive tankegang, det er fint. Men er vi lidt jamen generelt, ja. Hele spillet. Serves over. 10-17.
18-10. Denmark, 22, 20, 21.